Her er en illustration af, hvor der foregår meiose og henholdsvis mitose forskellige steder i kroppen. Og hvis vi nu tager udgangspunkt i mennesket, så kan vi have diploide celler, som er langt de fleste af vores kropsceller, angivet her ved 2n, som angiver de diploide. Når vi så får dannet kønscellerne, som foregår ved meiotisk deling, altså meiose, så får vi halveret kromosomantallet, altså vi går fra de diploide cellers 46 kromosomer til de haploide cellers, for eksempel en sædcelle her, som har 23 kromosomer, eller hos kvinder, hvor det så er de ægceller, der bliver dannet, og hvor i ægcellerne der så er 23 kromosomer. Ved befrugtningen så sker der så det, at den befrugtede ægcelle får henholdsvis 23 kromosomer fra faren og 23 fra moren, som igen danner en diploid celle, som altså i alt indeholder 46 kromosomer. Den befrugtede ægcelle fortsætter med at dele sig, og det foregår så ved mitotisk deling, altså ved en celledeling, hvor man får lavet fuldstændig identiske kopier af sit DNA-materiale. Ved meiosen fik man blandet generne mellem de to forældre. Her der foregår der ved mitosen altså en fuldstændig identisk deling, så vi får to celler, som har nøjagtigt samme arvemateriale, og videre deles cellestadierne til de 2 til 4, som igen har identisk arvemateriale, og videre endnu, indtil vi har det fuldt udviklede foster og menneske, som består af milliarder af celler med fuldstændig identisk arvemateriale. Så ved mitotisk deling, som er den normale celledeling, som sker i kroppen hele tiden, når vi blandt andet danner nye hudceller, så er der altså fuldstændig identiske kopier af cellerne, mens ved meiotisk deling, der får vi ligesom halveret kromosomantallet, og vi får samtidig blandet arvemateriale mellem forældrene.